Hej. I dag skal vi fange den ditto. Det her er anden del. Så lad os ikke spille tiden. Det her. Og jeg har ikke så mange pokeballs. Så det bliver nok endnu med lidt problem. Så lad os ikke spille tiden. Jeg hørte, det også skulle være i Sparrow og Magikarp. Så Pidgey, Rattata, Sparrow og Magikarp er de der. Jeg har lige hørt fuglen synge om, og jeg har også været inde på nettet og kigge. Det er derinde, de er. Og jeg har lagt sådan lidt ind. Hej. Ingen gang. Jo. Skam. Det er den. En. To. Nej, hold op. En, to, tre. Pis. Hold op med det. Nu er kun to pokeballs tilbage. En, to. Nej, hold op. Åh, for satan. To, tre. Ej, det her kan ikke passe. Det her kan ikke passe. Ah, skulle du lige dukke op? Nej! God damn it! Piss off. Nej, hvad sker der? Hold op. For fanden. Du er nødt til at gå fra dig. Hvor er det bare nederen? Ej, du kunne også have været en sparrow. Det er så fuck up, man. I tjerne. Nu. Nej, det er ikke engang nok.
Ej, prøv at se. Nå, det er løgn. Det er løgn, hvis du får dit ud, og jeg slipper helt ud, så tager den telefonknallen ned. Ingen pokeballs. Oh my god. Jeg er på min sidste video. Det er derfor, vi skal sidde op i Koldinghus. Fordi så smider vi bare en luner på. Det passer jo fint min time. Godt, ja. Hjælper. Jeg har ikke sådan rigtig gået efter andre Pokémon, så jeg går bare efter at få nogle bolde, sådan at jeg kan fange fucking skidt. Har du så brugt dig? Ja. Så går det her ind i fede ham. Ja. Jeg har ikke... Nå, skal vi ikke bare sige den vej? Nej, det gider jeg ikke. Jeg gider ikke at have vådsko. Nej, det var I ikke, desværre. Ja, det er vildt godt bare tænke på at fange den. Ja, det kunne være fedt. Ja, ikke? Jeg har da også sådan alle de ting, jeg har fået æg, og det synes jeg, det synes jeg er fedt. Jeg gør hellere selv at fange dem. Ej, okay, matchup, den kan ikke lade være. Åh, det kan jeg godt. Den er på 30. Den er på 30. Ja. Den var på 134 CP, ikke? Ja. Jeg har haft 6 rettetar, der var på 100, præcis 134 CP. Ja. Vil du vide noget hack i Pokémon? Hvis du for eksempel ser en Snorlax, ikke, og den er præcis, så ja, går du ind og evoluer en af Pokémon, så det er større. Ja. Jo. Godt, godt vej. Pokémoniak! Lad mig med, Pokémoniak! Pokémoniak! Come on! Magic up! Den skal jeg have. Den er vigtig. Den mangler under 50, så kan jeg få den. Ja. Igen, tredje gang. Jeg har udviklet to, jeg har fanget en. Nej. Prøv at se, jeg er på 360. Ja. 360! Let's go. Nu forsøg den! Ja. Sådan, mand! Tæk dig for at bolde. Er du nu prøvet at få sygt mange bolde i et punktstop? Altså, hvor det kun var bolde? Nej. Det der daystreak, hvor der har prøvet, ja, hvor det bare kun skulle 46 plus. Hvad holder du på? Ja, det er jo det. Hvad holder du på? Blå. Du er rød. Fuck dig. Jeg kan ikke lige at skrive, når der skrider mod mig. En Weezing! Hvad? Den har jeg ikke endnu. Nej, har du ikke? Nej. Jeg kan ikke se den endda her. Den er sikkert på vej op ad mod. En Jynx! Jynx! En Jynx. Og så en bøsse i på. Har du taget Jynx? Det er da meget sjovt. Jeg tror, jeg har 6.000 penge til Jynx. Men man kan jo heller ikke udvikle lortet. Nej. Og jeg har nok 10.000 til Mastermind.
Snus var kort. Det er lige præcis sådan, at man kan sidde i toget, mand. Sidde ned i toget, stop. Pokémon! Hvad er det? Nå, stop. Nej, nu er vi her, så kan vi godt begynde bare at fange alt. Siger du, gør det? Jo. Fordi der kan du tage 4 pokestop sidste vej. Ja. Jeg synes seriøst, der er begyndt at komme pisse mange af den her stege. Det er der også. Jeg kan godt se, hvis det er en af dem, der er dem, der er i. Tror du godt, der kan være det? Måske, men nej, de er ikke op. De har ikke fortalt noget endnu. Det kan sagtens være, at de er på alle Pokémoner. Ja, ikke? Jo. Det kan jo være, det er forskellige Pokémon til player. Så tager du ikke bare bussen hjem. Jeg har ingen penge lige nu. Nå, fuck, det kender jeg godt. Åh, Magikarps, 2 stykker, mand. Dem skal jeg tage. De er vigtige. De er vigtige nu, hvor du siger, at man kan få dem der i. Så du seriøst Stens Dido? Ja. Var det rigtigt? Ja, det var rigtigt. Fuck, mand, er det ikke bare pisse ærgerligt? Jo. No. Man vidste jeg gerne bare selv her, det lort der. Der er en af fucking fanger 8 af dem, mand. Hvad skal der ske for at fange 8 Dittus på en time? Mm. Jeg bliver altid så hype, når den ruller sidste gang, og håber, at det siger åh! Ja. Ej. En eller anden bøse fyr, der elsker mig. Ej, er det? Ja, en, der hedder Michael, han er bøse. Ej, prøv lige at se den der besked der, helt fedt. Prøv lige... Hansen. Prøv lige at se den der besked der. Bøse svin. Prøv lige at se oh my god, jeg gider sgu ikke hans pick op røven, mand. Prøv lige. Nej. Prøv lige at se den der besked der, hvis står der. Bøse dyr. Kan du den HK Michael A? Haha. Han er så bøse. Er du til fyre? Nej, Michael, ja. Er du op nu? Er du hjemme? Ja, kan du komme på fredag? Er du hjemme? Ja, jeg er hjemme. Kan du komme på fredag i BOF1? Det er der, hvor han bor. Hvor det? Det er i Grænsted. Han er så bød. Prøv, jeg skriver lige besked til ham. Så sender han den ikke selv med hjertet op. Fuck, en bøssesvin, mand. Der er hende, jeg sgu da ikke kende. Men jeg tror, det er god. Fuck. Hva? Fik jeg den lige, eller hvad? Jeg står med den. Nej! Jeg, det betyder, at jeg elsker dig. Ja. Ej, nej. Nu skal jeg ligge og brænde ham og piller ham. Nu er jeg lige blevet til fyret, og siger, Mia, nu behøver du ikke skrige efter mig. Nu har jeg fundet mig en anden ven. Ja, prøv at sige det. Hvordan misser jeg det lort der? Kig væk. Kig. Hvad siger den? Hoppet den ud? Nej, den kom. Jeg skal nok... Nej, hoppet ud. Åh, pis, mand. Lige snart det bliver en første, og så kører jeg fucker mange bolde. Hvad siger den? Så. Du må ikke sige noget, hvis den bare bliver catchet eller noget andet. Ikke sige det. Gotcha. Ah, fuck! Lortespil, mand! Jeg vil have Dido! Det
Ditto. Hvis du kunne, hvis du dør Ditto, ikke? Og så bytter du om på navnet, ikke? Og så kan du lige så godt kalde den for Ditto Pig. Ja. Ditto Pig. Dildo Pig. Ja, Dildo Dildo. Jeg skal fange Dildo. Kom, vi skriver til ham igen, vi skriver til ham igen. Nej, er du sikker? Kom og skrører og nukker mig i bollerne. Det er bøsse dyr. Jeg skriver til ham. Nej, det kan han fandme. Ej. Det gør han sgu. Oh my god. Hvis jeg gør det ikke, hvis jeg gør det ikke, så griner jeg. Hvor skriver du? Så smider du det op på Facebook. Kender du ham egentlig virkelig? Nej, egentlig ikke. Nå, så smider du det op på Facebook. Jeg kender det sgu af en kammerat eller en veninde. Ej. Nej. God tid med det, mand. Fuck, hvor bliver det ærgerligt for dig, mand. Hold dig væk, Martin. Jeg kan ikke have pisse smidt det. Fuck, mand. Det er dig, der har sat duer på, kan jeg se. Hvor? Er det ikke dig, der hedder noget med mods? Jo, det er sgu mig, det der, mand. Følg mig på YouTube og Instagram. Nej, jeg gider ikke Instagram. Ej, en bird, en tissemand. En tissemand er her. Mr. Martin! Jeg står oven i ham. Han står og piller på mig. Ja. Fuck, hvad skulle tro, vi var fulde? 110! Ej. Det er ikke kun pidja, man. Ja. Yeah. Er du med på noget fræk, din natto? Der går en der. Nej! What? Jeg kan ikke... Jeg fik den! Jeg får den! Hvis jeg ikke får den, ikke? Så smadrer jeg dig. Så, Martin. Nej! Kæft mig, hvis han sender et billede, ikke? Jeg er færdig at grine. Ja, det tror jeg gerne, du er. Færdig at grine. Nej, men hvis den kun er sådan her, Martin. Må se, jeg står under Mr. Mime. Mr. Mime, jeg står og rører ved mig. Det er Andreas. Goddag. Ja. Ikke rigtigt. Ja, hvis det sådan kan blive det nye år helst. Hvad dag er det? Jo, det passer bedst, faktisk. Super. Nej, det behøves du ikke, altså, fordi... Jo. Ja. Den 5. Det ved jeg ikke noget om. Altså det eneste jeg ved, det er i hvert fald, jeg skulle til sådan en specialtandlæge, eller hvad hedder det, bøjletandlæge. Og det var i det nye år, af hvad jeg kan huske. Nå. Det er bare december her, den er helt optaget og booket med. Vi kan bare grine med bøsser, vi gør. Vi ser jo syge hovedet, ja. Fik den ikke ved den første, så tager vi den næste. Ditto! Ditto, hvor er du? Klak.
okay. Prøv at se. Nej, han er af. Ja, det tror jeg. Ja, ikke? Jeg må gerne have den, selvom jeg har den. Jeg tror, den er for den højere, ja. Han har den, jo. Jeg direkte, det er helt utroligt. Vi spørger dem der, om de har den, okay? Nej. Jeg spørger de, om de gider sms med en fucking rig mand. Kan vi gøre det? Nej, lad være med det. Nummer! Ja! Oh shit! Polygon! Ah, never mind, du bare en rettet her. Det er hyggeligt. Fuck! Det ved jeg ikke. Den er her et eller andet sted. Det er ikke. Jo. Jamen det er det, jeg siger mig. Jeg ved det hele, mand! Fuck, det er kommunale! Ved du, hvad jeg sagde til dem? Jeg sagde til dem, at de kunne fange fisk. Super, at den ser nytteløs. Ja, og den der fugl der med asparsen. Fugl med asparsen. Har den det mellem benene, eller hvad? Wow, han kunne være 30 ham der, at have en brave balloon. Prøv lige at se mine Pokémon. De flækker den så lort der. Den er lige over til, det er gymkammer. Hvad fanden laver I, mand? Fucking fugle! Kigger op på fugle. Hvad fuck sker der, mand? Hvor er jeg fanget ham? Jeg er fanget ham. Hvad fanget ham? Hvad? Seriøst, men jeg har snakket 300 rettetøj, jeg har ikke fået en fucking video. Ja, det er det. Det var ikke det, jeg ville. Kun lige. Ikke dig. Ikke dig. Giv mig nu den pukke. Vi har nogen. Åh, oh, så helt lavt. Martin!
Gjorde du? Ja. Og fortalte mig lige, hvordan fanden var fangen. Og hvordan var det? Du ved, når det er sådan, at du bruger en normalt bold på den, ikke? Ja. Hvis den hopper ud af den, så bruger du en grid ball. Hvis den hopper ud af den, så bruger du en ultra ball. Så er det den. Så det er sådan, at hvis den hopper ud, så er det et dito. Men der er en pit, det her. Pidje. Jeg skal ikke bare sidde her på bænken. Jo. Okay. Kom, prøv at se. Hvis den har ud af den her great ball. Hvis den har ud af den great ball, så er det fucking pidje. Men han sagde, at de var mest rettetar. Og den kan formere sig, det er derfor. Okay. Godt, ja. Pis, man. Pidje var skabt. Og hvad, der er en æbra? Shit. Det er fingeren. Fuck, ej, er du gang med at fange en æbra? Hvor høj er den der gyttre så? Ja, level 24. Ultraball, 15 ultraball, hvor er fint. Løj, kom du i 24? Ja. Fedt. Hvor lang tid tog du det? Hvad? Ja. Flit, man. Han svarede. Nej. Ej, ja. Ikke nu i hvert fald. Jeg tror godt, han ved, at det ikke er noget, du mener. Han bruger han en lille mand. Og vis den til Mia. Ej. Så går hun først ud af. Jeg prøv at sende et billede til Mia, så sig det er min. Sku da ikke min pæk, man, men din. Ja, hun kan godt se forskel på min, hende og hendes. Nå ja, den er mindre sikkert. Fuck, hvor er den lille, man. Og så en homoseksuel, man. Det er op, man. Jeg synes, det er gået lidt i stå, det her.